går vi så for alvor i gang med at ødelægge bunden. Okay. Ja. Jeg går i gang med at skulle gråde. Jeg må komme bag træet derhenne. Så kan Brian lige fortælle om, hvordan han har målt, at det lige præcis er der, han skal banke hul i vores bund. Jamen, se, der er et hul i forvejen, der hvor bunden også kommer op, når vi har en dykker nede. Der kan man stikke en snor ned, der har Berg lige stået et stykke stoltråd ned. Så ud fra den kan man måle ind til centrum af stemplet. Okay. Så hvis ikke... Så vi har ramt rigtigt. Ja, vi har ramt rigtigt. Indtil så er der sådan noget enmandsarbejde at få det der banket op. Eller få krattet det her op hele vejen. Og det er ikke så slemt som over på den anden, der var det beton. Det må være lidt ligesom at være arkeolog. Ja, man kunne have fat i dronningen Margrethe, det er rigtigt. Det kunne være, det var noget for hende. Nu har den jo kun 30 år på banen, så det er ikke meget interessant, det her. Så der har de kommet sand i, som jeg sagde, man skulle gøre over med den anden. Ikke? Det er noget nemmere. Sidste bruger vi flere timer faktisk, for at nå rundt. Så det skal vi lige huske. Ja. Og lave sådan en lille hånddrøser med lidt strandsand. Helt for at cykle ned til sand. Kører sgu lige på stranden, der er spændende. Ja. Den arbejder lidt på akkord. Skal nå at blive færdig, inden der er byggemøde, jo. Det er jo det. Vi kan nå en nap en til. Nu har man ja. Ved at være i kød. Nu er vi ved at være i, i form. Ja. Du kan bare sige ikke alle tre, nej, kun én. Det er nogle dejlige små plastikhætter, den her. Nu må vi genbruge den. Nu har vi smeden. Han er fra jorden. Vi kigger, hvordan det ser ud her nedenunder. Det er smeden, han er ved at forarbejde det. Længe, så skal vi have bunden til at hvile på de grønne stolper, der står der på ene siden. Er vi lige på her? Det er vel ikke mig, der er på? Jo, også dig. Alle folk er i arbejde her.
Så har vi fået renset alle boltene, så de er klar til at blive taget af. Så bliver vi stemplet op. Nu er jeg bare lige bag, han skal køre bunden lidt ned, så den kommer til at hvile på de små soldater, der står nedenunder. Der skal vi til at køre med bunden. Vente med spænding. Bav, han kører med bunden fra mystiske steder af. Jamen, så er den kørt ned nu. Så kører Bav med. Nå ja, den store hammer. Ja, den skal have nogle brag i den modsatte side, når den kommer op, ikke, hvis den går skævt. Den går lige, den går pænt lige her. Ja. Nej, det gik jo fint. Nå, du havde skåret fri den her gang, ja. Ja, sidste gang var det det, der bøvlede lidt. Ja, det var for pokker da. Det var jo ikke nogen fidus, det. Nej, det må man nok sige. Ja, så skal vi have alt det der over her. Ja. Og benene der. Så skubber du lige til pladen. Bare nu holder den her lille stolpe her. Hvad er noget night vision? Smil til fotografen. Hey, vi skal tage lige imod dem her. Det styrer til, den skal op. Der er en til. Ja, nej, det er til at presse den ned. Men også for, når den pludselig begynder at regne op, hvis den sætter mig over. Så regner den ikke længere op, fordi det er højt styr på. Okay, ja. Skal ned igen, så skal du altså bruge det til at finde sig ud. Hvad siger du? Er der rot i fælden? Hallo? Det er utroligt. Ja tak, skal du have ned i kælderen. Og her står Henrik og skruer møjsommeligt. Du er ikke bange for, at bunden falder ned? Åh,
når den er en højde, som passer dig. Ja. Den skal lidt højere, hvis den passer dig. Så skærer den her lidt. Ja, ganske nydelig. Det er super ikke. Så er vi gået ned i den østlige del under bunden her, og nærmer os den nordøstlige, den nordøstlige stempel. Og der er jo ikke så mange dækkedarer der. Men det handler jo om her at rengøre zink, tagerzink. De smuldrer, her kan man se et helt nyt zink. Her er et, der har siddet adskillige år, men nyrengjort. De sidder henholdsvis med 8 mm, 13 år, eller 10 mm, 17 år. Og lige en kærv skruetrækker. Ligeledes er der zink på bunden. Stadig fra den østlige del mod vest. Og heroppe har vi nord. Hvor man kan se den bevægelige del af plastikbunden. Det er den vestlige lem. Den er pålagt her. Hans Henrik og Peter går og skruer gulvet. Det skal de jo have fred og ro til, mens jeg filmer her. Her er følerne i bælle og højdemåleren, som der lige er påsat med en ny Hilti-ting nede i gulvet. Berg har jeg ligeledes udskiftet samtlige slanger og ledninger i forbindelse med renovationen her sommeren 09. Slangerne er i modsat til før lagt, så de svinger ud nordpå, så ikke man kommer i karambolage med, når man uddykker gennem inspektionsmulen her. Og de vil typisk, at de luftfyldte, flyde op under bunden. Her har vi så det stempel, og det er det nordvestlige hjørne. Det var det stempel, der var mest angrebet af rust. Det er svært at se, jeg kan ikke få kameraet helt op. Men her omkring en 10-15 cm nede, kan man mærke det dybe, eller forholdsvis dybe, gravrustansamlinger. Og der er for nu påsat en kobberledning, der er sat fast med et spændebånd op, hvor at stemplet det halser lidt ind og trukket ned til et helt nyt tæresing, som der også er sat op under bunden her. Skruerne er de samme.